ørkenen. Tiden går, og vi er nået til det 20. Velkommen, og lad os se, hvad der sker herinde bag ved lågen. Det vil jeg spille på. Jo, det vil jeg spille. Hvad siger jeg? Ja. Mit navn er Ejkel Holmgaard Petersen. Og først så vil jeg sige tak for, at der måtte være den hemmelige gæst der i aften. Jeg vil fortælle om min skolegang og arbejdsliv. Og så kom I med på en bitte rejse, som jeg har kaldt fra tavle og griffel til computer. Eller også skummer, bliv ikke ved din læst. Jeg er født i Sæby den 13. maj 1944. Jeg er gift med Birgit. Vi har været gift i over 60 år nu. Vi har 2 børn, Lars og Anne-Kristine. Og så har jeg en søn, Tommy, inden vi blev gift. Og tilsammen har vi 7 børnebørn og Nick oldebørn. Min mor, det var Anna, og min far hed Alfred Holmgaard Petersen. Jeg er den mellemste af 7 børn. Og nu nævner jeg dem alle sammen, fordi de har burhækkelmøder alle sammen. De 3 ældste er døde, men de har altså bur her. Og det var Willy, som var født i 36, Freddy i 39, Sonja i 42, så kom jeg til i 44, Kammer i 49, Ellen i 51 og lillebror Anders i 54. Far var altså vognmand, og han begyndte med en lastbil i 1936 og endte med at have en større vognpark sammen med Willy og Freddy. Og det kom så til at give Alfred Petersen og sønner. Jeg begyndte at gå i Sæby skole i april måned i 1951 ved lærer Nielsen. Dengang var det sådan, at når man skulle begynde at gå i skole, så blev det sendt en ABC-uk en uge tid før, så man kunne sikkert få den lært, og så også skrive tal til 100. Men jeg havde jo storsøster Sonja, så jeg kiggede hende lidt over skole, og så jeg kunne faktisk løse, da jeg kom i skole. Sæby skole, det var sådan en bitte 2-klasses skole, altså bitte klasse og stor klasse. Og den bitte klasse, det var fra 1. til 4. klasse trin, og så var den store klasse fra 5. til 7. Og da jeg gik i skole, der var der, jeg tror, 26 elever. Det var sådan, at de små, de gik i skole 4 dage om sommer, og så kun 2 dage om vinter. Og de store, de gik så omvendt 2 dage om sommer og 4 om vinter, og så kunne de jo hjælpe hjemme på land, og det var der meget brug for dengang. Og næsten alle børn, de kom jo fra landbrug. Alle uger skoledag begyndte med salmesang, fader og bibelhistorie. Derudover så havde vi dansk og regning og skrivning, Danmarks historie og lidt geografi. Vi gik af en folkeskolelov fra 1814, som altså indbefattede de ovennævnte fag. Og selvom der var kommet ny lov i 1899 og 1937, så blev vi altså ved med at gå af 1814 derude til. Og først, der var gamle lærer, er der 45 år,
gik på pension i 1950, så kom der ændringer. Og nu blev det så undervist af den 1950 skoledom. Og her vil jeg lige løse lidt fra en artikel, der har været i Skivejens Jul i 87. Og det var Gammelgaard Andersen, som har skrevet den artikel. Mandag den 17. juni 1958 opdagede jeg pludselig, at jeg havde foretaget et spring i tid og rum. Hvad rum angår, befandt jeg mig i et lille, spartansk klasselokale, og hvad tid angår, var jeg rykket over 100 år tilbage, mere nøjagtigt 1814. Jeg skulle afløse enelærer Nielsen, som havde haft posten i 45 år, og under mine besøg på skolen før min tiltrædelse, havde jeg opdaget, at lærer Nielsen havde været en meget sparsommelig mand, for at sige det mildt. Alle bøger var med gammel retskrivning, skønt det var cirka 10 år siden, den nye retskrivning var blevet indført. I geografibogen kunne de undrende elever læse om kejseriget Østrig-Ungarn, som var ophørt i 1918. De kunne også læse, at Mussolini fik togene til at køre præcist, og at Hitler var i fuld gang med at afskaffe arbejdsløsheden i Tyskland. Ja. Vi begyndte altså med at skrive med griffel på skifertavler. Og først, da vi kom i den store klasse, så fik vi papir, blønt og papir. Ellers foregik alting på den tavle der. Vi skrev også med pen og blæk. Så vi fik en pæneskavt udleveret, og så nogle penne. Og blæk, det stod jo i små blækhus i vores skolebog. Kuglepenne. Mere end altså, vi måtte bruge. Det kan da godt være, at vi måtte allersidst, men jeg kan ikke lige det der med, at han var meget påpasselig med udgivet, altså urkladepapir, det bestod mest af bogpapir, som lærer han så at skåge i små støv, når han så lyst til at lave en opgave. Og der kunne godt både være kaffe og fjertflatter på, og også en gang imellem, så kunne der være en bitte flag fra noget viknebrød. Selvom der var kommet nye retskrivningsregler, som nævnt, så fortsatte vi jo med de gamle bøger, hvor de gamle regler var brugt. Dengang, der hed altså Nautrup Sæby Hvile Kommune. Det har vi gjort siden 1850, og så ind til kommunesamlingen i 1970, hvor det jo kom til at hedde Sandsund Kommune, og så senest der ved samlingen i 2007 til Skive Kommune. Lærer Nielsen var nok en udmærket lærer, men med de få timers undervisning og de få fag, vi havde, så var meget begrænset, var muligt at være for at komme videre af de her 7 år. Og det er nok også meget sigende, at der kun har været 4 elever af lærer Nielsens, som har fået en studentereksamen og så en videregående uddannelse. 4 elever på 45 år. Det var som sagt det, som andre muligheder for at komme videre. De fleste af drenge, de kom til landbruget en stykke tid, og piger, de fik som regel en plads i hus. Så var der jo nogen, der fandt en læreplads senere, men jeg var så heldig, at jeg slap for at komme på land. Far han kom hjem da og så, at hvis jeg ville, så kunne jeg komme i lære i Brugsen i Glyngøre. Glyngøre så jo meget anderledes ud i de år. Lærertægt, det var fra 58 til 62. Der var foruden Brugsen,
så var der 2 købmænd. Der var 2 slagterforretninger. Der var en bager, brødhussalg, en gartnerforretning, en skummerforretning og en herrefrisør. Og så var der lige i begyndelsen også en kombineret cykel, herrefrisør og tobakshandel. Det var Ravn. Så var der Hotel Limfjorden. AKH han kæmpede rigtig meget i den periode for at få spiritusbevilling. Det fik han af i den tid i hvert fald. Og så var der afholdshotellet og et mælkeudsalg. Og i Storbøven, det lige over for Brugsen, den var jo beboet af DSB-folk. Og jeg tror, der var 8 lejligheder, ikke? Som alle sammen var beboet af DSB-folk. Derfor så bor der jo også en stationsforstander nede, der hvor vi er nu her. Og der bor i en mindre hus lidt længere nede, og der bor også det hus som Markdal, det lige derovre på den anden side. Så der var mange DSB-folk på det tidspunkt. Af virksomheder, der var der jo Glyngør Fiskindustri, Pris & Company og Glyngør Skibsbyggeri. Der var der også 2 smedemestre, og der var en tømrer. Jeg kan åbne for det hele med, men det er sådan nogenlunde. Og der kom rigtig mange ind udefra og arbejdede her i Glyngør. De kom jo med færge fra Mors, som lå til lige hernede, og de kom med tog fra Skive på arbejde på fabrikker. Men altså, 2 dage var det min konfirmation, så kom jeg så i lære i Brugsen. Jeg kom på kost og logistik. Dejlig kost ved Anna. Der er nogen få, der kender Anna måske. Hun var en rigtig god madmor. Og jeg kan huske, min månedsløn, den var 165 kroner. Af den løn, så skulle man selv købe arbejdstøj og handsker og den slags ting. Og man skulle selv købe både hui og også nogle brune kitler. Og de hui-kitler, dem var man nødt til at sende på vaskeri. Det kostede 3 eller 4 kroner per styk, og det var, den kunne altid slå til en uge. Så det var bøger der penge. Arbejdstid, den var dengang på 48 timer i ugen. Plus det, at vi skulle gå på handelsskole 2 år i uge. Og det var ferielov, den gav os 2 ugers betalt ferie om året. Jeg har jo håbet, at jeg nu så kunne få engelsk og tysk, som vi havde nede i Sæbeskole. Men det var umuligt, fordi jeg jo havde det i skole, og der var ingen begynderhold derovre i Nykøbing, så det blev en handelsmedhjælpereksamen uden fremmedsprog. Lærertik, det var lærerigt, men det var også hårdt arbejde for en lærling. Der var jo ingen regler for, hvad vi måtte bære på dengang. Sække med sukker og mel, de vejede for eksempel 50 kilo, det skulle vi bære på, når vi skulle veje over. Og cement, for eksempel, det vejede 43 kilo i sådan en sæk, som vi skulle bære. Øl og sodavand, det var i trækasser med 50. De var også meget tunge. Og vi handlede med alt i Brugsen. Det var kul og koks og gas og foderstoffer, skibsproviantering og cement. Altså foruden kolonial og isenkram og manufaktur. Der var cirka dengang 20 erhvervsfiskere, som hørte til her i Glyngør. Og det var så Jan og min opgave, når de var kommet i havn og havde fået losset jer fisk, at så skulle jeg ned og fylde jer tank op med dieselolie.
Ja, en af mine andre opgaver, det var også, at først så var jeg med til at bære alle cement ind på lager. Og det var dengang, at de første tikhus blev bygget deroppe på Lærkevej. De tik ens hus, der lå deroppe. Jeg tror, vi leverer alle cement deroppe til. Så først så skulle de altså bæres ind, de her tunge cementsæk, og så skulle de bæres ud igen, efterhånden som der var brug for dem op. Af personalen i Brugsen, så var der altså foruden Henry Larsen, så var der en første komi, i hvert fald nøjertik. Så var der en ekspeditrice, det var Inger Hansen, og så en lærling, altså mig. Og så hørte vi altid en bydreng, som kom af der skoletik. Og jeg går der arbejdede nede, der var Preben Jamo bydreng. Vi hørte vældig sjovt, når han var. Selve butikslokale dengang, det var der, hvor Slaughter han er nu. Og bagved der var så bagbutik, hvor vi var i alting på. Så var der kælde, og så var der lager, og ude bagved, det var sådan trillinget. Der var så alle verdens ting med brændsel og gas og ja. I 59, der købte Brugsen nabohus, hvor der var 3 lejligheder, ikke? Den blev købt og ravet ned, og så vidt jeg husker, så var i 1960, så blev det så bygget til, sådan at vi fik delvis selvbetjening. Der er jo bygget til mange gange siden, og det er jo, ja, i dag, der ved jeg, hvordan det ser ud. Er der min lærertik, og ærligt talt blev lidt træt over det med arbejdsmand, og jeg tød, der var arbejdsmand til en meget billig penge. Så blev jeg så ansat som kontormedhjælper op ved Axel Toft, korn og fodstof i Durup. Der var så heldig at komme til at lære bogholderi af et system, som vi havde deroppe, dengang der hed RUF bogholderi. Det var faktisk en forløber for hulkortsystem og så på nuværende IT-system. Der var i 13 måneder, hvor der så blev indkaldt til intendanturkorpset for aftjening i værnepligt. Der var dengang 16 måneder, og så var en plus 2 for mit vedkommende, fordi vi alle sammen skulle være korporaler. Det var sådan, at først så havde vi 2 måneders rekruttik i Varde. Så kom vi 5 måneder på korporalskole på Kastellet i København. Og der lærte vi om forsvarets regnskabssystem, som vi så senere skulle arbejde med, når vi kom over på regnskabskontor rundt omkring på kaserner i Danmark. Vi havde det som opgave at sørge for alle lønninger til militærpersonale og også de civile. Så havde vi regnskab for alt, hvad der hører med forsyning og madvarer og montering at gøre. Det var også meget lærerigt. Er det så soldatertjenesten, så var C.B. Købmandshandel blevet til salg, og den gjorde der så sammen med min storebror Willy, altså C.B. Købmandshandel i 1964. I 1965, der blev jeg gift med Birgit, og i 1966, der overtog vi så min brors andel. Der var min storebror så kommet ind og være på kontor hjemme i fars og de her firma. Det var en ting, hvor der skete en
kæmpe udvikling i samfundet. Mekanisering på land, det var så effektiv i 60'erne, så man ikke længere havde brug næsten for hverken karl eller tjenestepiger. Hvor der før havde været både fodermester, forkarl og anden karl, tjenestepiger og daglejer, så kunne de så nu nøjes med medhjælper, og så var endda sådan, at konen hun kunne i mange tilfælde tage hel eller halvdags arbejde uden for hjem. Næsten alle fik også i den periode råd til at få bækken. Fra at Akkerhov som barn, der var der 2 eller 3, der havde bækken der, den havde bækkel, og så var der 2 eller 3, der havde mere. Så fik de alle sammen der i 60'erne. Og supermarkedet, de begyndte også at dukke op. Jeg tror, den første, den kom i Skive i 65 måske. Løbjerg. Det var jo en udvikling, vi ikke kunne gå noget ved. Og så i 1971, så lå vi i forretning. Og så kunne jeg måske få mit gamle ønske om at blive lærer opfyldt. Der er lidt vand. Men med 7 års skolegang ude fra Sæbe skole, og så en handelsmedhjælpereksamen uden fremmedsprog, det var lidt op ad bak. Men jeg fik mulighed for at komme på Kapsholm Højskole som dagelev. Og der var jeg 6 måneder. De første 3 måneder, der fik jeg engelsk undervisning en time hver morgen. Og de næste 3 måneder, der fik jeg tysk undervisning en time hver morgen. Og så fik jeg også 3 måneders undervisning i matematik. Og så var der selvfølgelig også andre fag, dansk og sådan noget. Og det gav mig så mulighed for at blive optaget på HF, hvor jeg så fik en HF-eksamen fra Morsø Gymnasium. Der løste jeg på lærerseminarium i 4 år i Skive. Jeg bestod i alle fag, bortset fra tysk og samfundsfag. Det var mit linjefag. Jeg var jo som før fortalt givet, og det betød, at jeg efter regler dengang, så kunne jeg få SU-støtte. Det afhang af min ægtefælles indtægt, og det var ikke den skattepligtige, men bruttoindtægt. Og den var altså for høj, altså den var særlig høj, men den var for høj til, at jeg kunne få noget. Og så må jeg tage arbejde, alt det jeg kunne, og så statsgaranteret lån. Der er bestående der, så skulle jeg uge og arbejde i hvert fald noget for at komme tilbage. Og det var som sagt sidst i 70'erne, og rente på det tidspunkt, den var skyhøj. Den var 18% på selv på de statsgaranterede lån, som jeg havde fået. Jeg havde lånt 48.000, og de var i løbet af den ting, jeg havde løst, blevet til 88. Jeg tog simpelthen af at låne yderligere, og derfor så fik jeg også arbejde i mine brødres vognmandsforretning. Og der var jeg så med til at føre regnskab over på EDB. Det var den ting, inden man fik skærm at arbejde med. Man havde bare en bitte strimmel med tekst på en linje. Og selve systemet, det kostede 150.000. Men vi kunne spare mange penge ved selv at komme til at føre regnskab. Og nu kunne vi den anden eller tredje i måneden, så kunne vi trykke på en knap, og så kommer regningen og sprøjtende ud. Og dem kunne vi så sende ud lige med det samme. Ligesom vi også selv kunne lave måneds- og kvartalsopgørelser.
Det var i 3 år. Og derefter blev jeg så ansat på Glyngøre Fiskeindustri. Og det var for at afløse Christian Høj. Ham er det nok mange, der kender af. Der blev jeg som sådan ansvarlig for etikettering af alle vores produkter. Jeg var arbejdsleder for sådan 30-40 personer i den afdeling. Og langt hovedparten af dem, det var altså kvinder. De kunne håndetiketere, og det var fantastisk den færdige, at de hørte det. Jeg var også ansvarlig for forkalkulation, altså forkalkulering og efterkalkulering af alle produkter. Er det cirka 3 år i den stilling, så blev jeg tilbudt at blive produktionsplanlægger. Og der blev jeg ansvarlig for altså produktionsplanlægningen selvfølgelig, men også lønudbetaling i henhold til vores overenskomster, og altså lønudbetaling til alle teamlønnede medarbejdere. Det var nok noget af det mest spændende arbejde at have det ind til den tid. Men desværre, så blev Glyngøre Limfjord, som det var kommet til at hedde, solgt til et svensk firma, som Solian, og flyttede produktion til Nørre Sundby. Og i dag mener at alle Glyngøre sild bliver produceret i Sverige. Og det er lidt sjovt, fordi jeg kan huske, Josefsen kom hertil som konservesmester, han kom fra Sverige. Og man så jo, at han kom med alle opskrifter. Så nu er alle, kan man sige, nu er det hele jo tilbage i Sverige igen. Ja, men så stod jeg der uden arbejde, men der blev jeg så ansat ved Dansk Flygtningehjælp på deres kontor ude i Skive. Det var sådan, der var udbrudt borgerkrig i eks-Jugoslavien i begyndelsen af 90'erne. Og det medførte, at der kom en stor flygtningestrøm af bosnier til Danmark. De fik midlertidigt ophold, og det var så meningen, at de skulle sendes hjem, når det var blevet fred. De bor på centre. Der var blandt andet Røde Gårdscenter i Roslev og på Krabbesholm Sanatorium. Det var Røde Kors, der drev det. Og de sørgede for deres logistik, mad og lommepenge. Men jeg blev så ansat i Dansk Flygtningehjælp, og vi havde aktivering under os. Og vi skulle lære dem noget dansk og lidt om dansk samfundsforhold, mens de bor her. Og de her børn skulle undervises ifølge den bosniske børneskole. Jeg blev ansat som administrativ lærer, men er det meget kort tid, så blev jeg koordinator for den bosniske børneskole, fordi jeg havde den her helt færdig seminaruddannelse. Det indebar så, at jeg skulle sørge for at ansætte, eller i hvert fald lave aftale med de forældre, som kunne undervise. Altså dem, der havde en videregående uddannelse. De skulle undervise de egne børn. Så der skulle jeg sørge for at finde lokaler omkring i folkeskoler. Og jeg skulle bestille bosniske lærebøger hjem via Dansk Flygtningehjælp i København. Men i 1996, så indså man, at man kunne ikke sende dem hjem igen. De har været heroppe, så nogle af dem har været i 2-3 år. Og de fik stort set alle sammen varig opholdstilladelse. Og det blev en kommunal opgave at integrere dem. Altså det var ikke en Dansk Flygtningehjælp, der længere skulle integrere. Men der var heldig så at blive ansat i vores integrationsafdeling. Det der var ansat først, det var aktiveringsprogram. Det her, det var
så blev jeg så ansat i integrationsafdelingen. Og det var en nyåbnet kontor i Thisted. Og der modtog vi hovedsageligt flygtninge fra Somalia, hvor der også var udbrudt borgerkrig. Der kom jeg så til at arbejde med undervisning i dansk samfundsforhold, og hjælp ved at få dem på sprogskole, og hjælp ved at finde boliger, og hjælp ved praktik. Men den 1. januar i 1999, så trådte der en ny lov, den første integrationslov, vi fik af i Danmark i kraft. Det var Thorkild Simonsens værk i øvrigt. Og så med den lov, så blev en kommunal opgave at integrere flygtninge. Hvad så? Ja, men så der så en stilling i Morsø Kommune, og den var heldig at få. Og der blev så ansat som sagsbehandler i den integrationsafdeling, der så opstod der. Det var rigtig spændende, fordi der kom mit arbejde så til at dreje sig om en hel familie, kan man sige. Der skulle jo findes boliger, og børn de skulle i skole. De voksne skulle også i sprogskole, og de skulle lære dansk, og der skulle findes praktikpladser. Og i mange tilfælde, så skulle der også hjælpes med at søge familiesammenføring med en ægtefælle eller med børn, som er at komme med i første omgang. Men der kendte jeg jo heldigvis til alle områder fra mit i Dansk Flygtningehjælp. Så det kom til gavn der. Nu var det sådan, at alle kommuner de skulle modtage en kvote, som blev bestemt ind fra. Og det var sådan, at også Sandsund Kommune skulle modtage flygtninge dengang. Og det skulle Spøtter Kommune også. Og rent nu så var altså overbebyrdet i Morsø Kommune. De ville ikke rigtig ansætte personale nok, og var stresset, og ja. Så fik jeg heldigvis mulighed for at komme til Spøtter Kommune. Der var der ikke så mange flygtninge på det tidspunkt. Og der kom jeg til også at få uden at arbejde med flygtninge. Så blev jeg også sagsbehandler der for voksne, psykisk og fysisk handicappede. Som før nævnt, så fik vi jo den sidste kommunesammenlægning per 1. januar i 2007. Og med det så kommer jeg så med ind til et nyt Skive Kommune som sagsbehandler. Og der kommer jeg så til udelukkende at arbejde med psykisk udviklingshæmmede. Altså blev sagsbehandler for dem. Aktørs siger, at for hver gang hos Skives arbejde, så har været bedre og bedre. Så, og det har givet mig mere og mere indsigt i en verden, som jeg jo ikke tidligere har kendt til. Så skummer bliv ikke ved din læst. Hvis der er spørgsmål, nej, vi kan ikke nå mere, men det kunne godt være, at der var lige en enkelt spørgsmål. Så lad det gerne svare. Skal vi sige mange tak for en livshistorie her, og sikkert meget, du har prøvet at være igennem. Tak for det. Der er det lidt. Tusind tak. Tak for det. Kan vi gerne